Det vi ser hos børn, som er vokset op i familier, som er kommet hertil som flygtninge og måske med svære traumer, det er, at de har nogle symptomer, som giver sig udtryk på forskellige måder, selvfølgelig afhængig af alder. Tager man for eksempel små børn, så kan de gå tilbage i deres udvikling. Hvis de har lært at tale, så kan de måske stoppe med at tale. Hvis de har smidt blæen, kan de begynde at blive urenlige igen. Kigger man på skolebørn for eksempel, så er der ligesom to måder at vise, at man har det rigtig dårligt. Den ene er, at man reagerer sådan indadvendt og går stille med dørene, sidder isoleret, deltager ikke i de aktiviteter, der er i skolen og blandt kammeraterne. Om man vil, så går de sådan i et med tapetet. Hvorimod de udadreagerende børn, det er de børn, der kommer op og slås med alle de andre, som er kvævulanter, som hele tiden ryger i konflikter. Og de får en masse opmærksomhed. Og man kan sige, for begge dele, så er det børn, der reagerer helt naturligt på nogle situationer, som har været helt unaturlige. I familier, som er ramt af traumer, hvor forældrene måske ikke har den fulde forældreevne, der sker der meget tit det, at børn vil jo utrolig gerne samarbejde med deres forældre. Og de går ind og overtager helt automatisk nogle af de opgaver, som forældrene ikke magter. Det er de voksne, der skal passe på børnene. Men i de her familier, der sker ofte det, at det nogle gange næsten bliver omvendt. At børnene det bliver små voksne, som overtager forældrenes opgaver. De kan tage vare på deres små søskende, de kan skifte dem, de kan lave mad, de kan gøre rent, de kan sågar fungere som tolke for deres forældre. Og det gør jo, at de meget tidligt, kan man sige, bliver små voksne og mister deres barndom. Og også ofte kommer ud i nogle opgaver, som de udviklingsmæssigt slet ikke er parat til. Det forrykker jo balancen i familien, og børn bliver jo udsat for nogle måske tolkeopgaver, som de jo slet ikke er modne til at varetage, og som de heller ikke bør høre. Det kan være hos socialrådgiveren, omkring familiens økonomi, omkring arbejde, og man kan jo dybest set sige, at det er et voksent emne, som børnene ikke behøver at blive involveret i, men det gør de. De tager også med forældre til læge, og vi ved, at mange af de her forældre også er meget syge og har mange kroniske lidelser. Og der kan de måske risikere at skulle oversætte nogle ting, som de ikke har forstand på at oversætte. Så det forrykker hele magtbalancen i familien, og det er utrolig usundt for et barn.
børn kan reagere på deres forældres traumer ved, at de faktisk overtager de samme symptomer, som forældrene har. Og det er jo dybest set, fordi de samarbejder med deres forældre, det bedste de har lært, og de ser den adfærd, som forældrene har. Og mange børn har måske hørt nogle historier. De har måske ikke selv oplevet det, og danner sig sådan nogle tanker. Og nogle gange er tankerne ofte meget værre end selve situationen, man har været i. Og de kan måske se på forældrene, at de er kede af det, de er triste, de er bange, de er nervøse, de er stressede, de har svært ved at slappe af, de kan ikke sove om natten. Og mange af de her symptomer, dem overtager børnene. Det, som det betyder for børn, der har haft en barndom, hvor de er vokset op i traumatiserede familier, det er tit, at de har ikke de samme vilkår som andre børn. De har ikke haft nogen glad og god skolegang. De har måske haft svært ved at koncentrere sig med at få lært deres ting, fordi hovedet har været fyldt af kaos. Og de har ikke haft de kammerater og de udfordringer, de oplevelser, som andre børn har haft. Så der er rigtig stor risiko for, at nogle af dem havner i misbrug, og det vil jo ofte være en eller anden form for stoffer. Og det fører tit med sig, at man kommer i dårligt selskab og har risiko for at komme ind i en kriminel løbebane.